Velkommen til årstidernes julelandkøkken i Nordhavn. I dag vil jeg vise jer, hvordan at vi kan lave en skøn julekraut med rødkål, som vi kan bruge til vores julemiddag. Fermentering det er en gæringsproces og en måde at konservere dine råvarer på. Vi starter med, at jeg har varet 1000 gram rødkål op her. Varet 20 gram salt op her, som vi drysser ud over. For at netop tilsætte vores lille julede element, der har jeg vanilika. Så har vi faktisk vores kål klar. Nu er vi ved at være færdige med at massere, og det kan vi se ved, at når jeg lige gør sådan her, så kan I faktisk se, der er væske hernede i bunden. Nu skal vi have kålen ned i, og det der er med rødkålen, det er, at det har så stor en overflade med så mange dejlige mikroorganismer på, som hjælper endnu mere til nede i vores fermenteringsproces, nede i vores glas. Der folder jeg det lige, så det passer ned i glasset. Så er vi klar til at lukke vores glas. Og når der er gået cirka 21 dage, så smager man på det.